Ligesom når jeg har set sådan der interviews med Bruno Mars for eksempel, så sidder der to Phil Rollins, og jeg kan ikke huske, hvad den anden hedder. Men du ved, sådan, det er Bruno Mars-musikken. Så det er også derfor, jeg er Markus, men det er sådan, det her, det er Ivan Sido-musikken. Han kan lige sige hej. Yeah. Hej. Synes, du skal starte, bro? Skal jeg starte? Jeg er vokset op i, hvad hedder det, med to forældre fra Chile, som kommer til, da de var sådan 12 år. Så hvad hedder det, så alt det musik, de har lyttet til, altså noget der, det har været derfra, fra Sydamerika. Mexico og Chile og Colombia og Puerto Rico og sådan noget der. Og da jeg voksede op, jeg var dernede hvert år. Jeg boede her i Danmark, men jeg var dernede hvert år. Så sådan, der lyttede jeg altid til det, min fætter lyttede til. Og det var Daddy Yankee og Don Omar. Der var reggaeton lige begyndt at komme. Og det var lige efter en bølge, der hed Dembow. Som var, jeg ved ikke om I kan huske, det er sådan, nej det kan I nok, I kender det ikke. Men så kommer reggaeton i hvert fald. Og det er det, jeg voksede op med, sådan, er det seje. Og at det, mine forældre har lyttet til, så har det været sådan noget boleto, som er sådan ballader, men bare på spansk, ikke? Så sådan, men det er det, der inspirerer mig rigtig meget. Det er det, jeg voksede op med. Og så her i Danmark, så har jeg haft nogle andre, hvad hedder det, nogle andre familiemedlemmer, som så også lavede musik. Og det var så sådan dansk rap dengang. De havde sådan hugt og sådan, jeg har drømt om et pige som dig, en pige som dig, der går min vej og ændrer. Det var sådan noget, der er helt sådan, det var ret grineren. Så hvad hedder det? Så de havde et studie hos min mormor. Så der var jeg også ret meget inden som lille. Så ja. Vil du? Ja da. Min far, han er fra Jamaica. Og min mor, hun er dansk. Så jeg har fået sådan en underlig blanding af deres to musiksmag. Som så har udviklet sig til, at jeg, hvad kan man sige, sådan, kan lide lidt af hvert. Men kommer fra meget sådan noget reggae, R&B, soul, alle sådan nogle vibes. Og det er lidt ligesom det, som at jeg prøver, det er de virkemidler, jeg prøver at bruge, når jeg arbejder med Ivan, vil jeg sige. Og det er lidt ligesom det, der bliver clashet også imellem, hvor han kommer fra, og hvor jeg kommer fra. Det tror jeg, den. Ja, jeg tror også, jeg mangler at sige, at, sådan der, at jeg elskede sådan, ja, hvad hedder det, det var ret sent, men da jeg begyndte at lytte til sådan R&B og hiphop, så blev jeg sådan virkelig, virkelig forelsket det, efter at have hørt virkelig meget til reggaeton. Men sådan det der reggaeton, det var stadig i mig, så hvad hedder det, så da jeg mødte Markus, der var det fedt, for jeg havde lyst til at lave reggaeton, men ikke på den måde, som alle de andre i Sydamerika kan gøre det på. Så sådan ligesom få en vibe der herfra, fra Norden af, eller ikke, hvad hedder det, ligesom for eksempel, når hvad hedder det, da den der nye Toronto vibe kom, så sådan, jeg føler lidt det, at vi kan prøve at skabe med det her spanske musik, hvor det er en helt anden måde, sådan, føler jeg, at synge om det på også, fordi den måde, de synger deres tekster, det er meget, sådan, det er meget seksuelt. Så sådan, det er som om, at sådan, nu prøver jeg i hvert fald at gøre det der, hvor man kan være sårbar også i det mere urban miljø på det spanske. Så det er noget, vi sådan der selv sådan, begge to dyrker virkelig meget. Jamen jeg tror, at det der gør, at vi, sådan, når vi bliver inspireret, så er det jo fordi, at vi går til hverdag, så går vi rundt og lytter til det, men når vi så sidder i studiet, så er det ikke fordi, at når vi sidder og laver en sang, tænker, ej, det skal lyde som den her sang, eller begynder at lytte til en sang, imens vi er i gang med at lave en sang. Sådan, vi prøver, når vi sidder i studiet, så er det bare sådan klaveret, og du ved, så sidder vi bare og har den proces, vi har, og prøver nogle forskellige ting af, men inderst inde, så ved vi godt begge to, hvilken vibe vi kan lide, så er det, sådan, det er aldrig et problem at sådan, at det bliver for meget at det, vi er inspireret af. Jo. Jamen, det er rigtigt det, som Ivan siger, at det der med ikke at undgå indflydelse, men at stole på de indflydelser, som man ligesom har i forvejen, og som du kultiverer i forvejen ved bare at have den smag, du har. Det er ligesom det, som vi, jeg tror, vi fokuserer mest på, når vi i vores proces, når vi er i studiet. Som Ivan sagde. Da jeg var lille, så var jeg i Chile hvert år, og så kan jeg huske lige pludselig på et tidspunkt, altså de hørte reggaeton, men lige pludselig var der den her sang. Fanden var det for en, jeg kan ikke huske, hvad for en, der kom først, om det var den der Gasolina, eller om det var, jeg tror det var sådan, du me dejaste caer, hvor han faktisk sang, og så rappede han i versene, og det var sådan på spansk, det var ikke noget, jeg havde hørt før, sådan, ikke på den måde i hvert fald, og sådan, og jeg tror også bare beat, det hele, det var så underligt, for det lød egentlig ikke professionelt, men det lød godt-agtigt. Det lød virkelig skrald, men sådan, det lød bare som om, sådan, det var en fed vibe. Og så hans tøjstil og det hele. Han var, du ved, han blev lidt sådan han blev et ikon ret hurtigt. Sådan, hans kasket, og sådan, gik altid med kasket og sådan noget. Så da jeg var lille, så ville jeg have den samme kasket som ham. Og
Så det var ret meget ham, der fik mig i hvert fald med det spanske. Så var det ham, jeg sådan, ventede på hans album. Så, alt sådan noget, der. Så var det selvfølgelig nogle andre, men han var den største. Sådan. Han var den bedste for mig. Der var Don Omar også. Men jeg kunne bedre lide Daddy Yankee, jeg ved ikke hvorfor. men Daddy Yankee helt klart inden for det spanske. Men så her for nyligt, da jeg sådan begyndte at lave spansk faktisk. Det var sidste sommer, jeg begyndte på det. Og der havde jeg lige været i Canada sommeren før, og så havde jeg, så havde jeg hørt Bad Bunny for første gang. Jeg sidder i en bil med min fætter, som lige var kommet ud fra fængsel i Canada. Han laver også trap, men det er sådan helt skævt. Og så, så siger han så sådan der, har du hørt spansk trap? Og så var jeg sådan, hvad? Spansk trap? Nej, det har jeg aldrig hørt før. Og så viser han mig så Bad Bunny, en sang, der hedder Soy Beor, hvor jeg bare var sådan, what? Det var der, hvor jeg sådan der, okay, jeg skal hjem og prøve på det her. Det bliver noget til. Ja, det er en vigtig ting at tilføje. Jeg har sagt reggaeton rigtig meget, men det var ikke sådan mit main. Da jeg startede med det, der var det faktisk ikke det. Det er noget, jeg er gået hen til. Det er jo et meget større sprog. Så der er mange andre ord, som vi ikke sådan, måske tilfældigvis har her på Danmark, hvor du kan beskrive noget, som ikke sådan, det er en følelse eller et eller andet, som vi ikke beskriver her på dansk, med et ord i hvert fald. Så de har mange andre måder at sige tingene på, som godt kan lyde sådan ret poetisk, hvis man sådan prøver at oversætte det på dansk. Så det er meget sådan, når det er ballader, så er det, altså det, når det snakker om kærlighed, så er det meget, meget tungt. Du ved, de er meget, meget følsomme. Og det føler også, at sådan, jeg har prøvet at tage over i det mere urban, men hvorpå, eller i reggaeton og trappen og alt sådan der nu, så er det jo, de kommer fra Puerto Rico i hvert fald, de fleste. Det er meget sådan et sted, hvor når de rapper, så skal de rappe om, hvad de har og, sådan, og hvad de har opnået og alt sådan noget der. Så det, den første, der ligesom lidt har brudt det også, det er også Bad Bunny. Selvom dem, der ikke forstår spansk, men der er mange, som jeg kender, som lytter til spansk musik, og kan høre, at vi ligesom har prøvet at tænke lidt anderledes. Ja. Eller bare lave vores egen ting. Ikke at vi har prøvet at tænke anderledes. Vi har bare prøvet at lave vores eget faktisk på spansk, som vi selv synes lyder anderledes end hvad der er. Jamen, jeg er enig med det, som Ivan han lige sagde. Samtidig så vil jeg tilføje, at jeg synes også, at det handler om at bryde nogle barrierer i den forstand, at du ikke behøver nogensinde at sætte dig ind i at kunne spansk for at nyde spansk musik. Og det tror jeg også, at lidt i hvert fald for mig har været mit mål i min proces med Ivan, i forhold til det der med at kunne lave noget, som der lyder ligesom musik, som der måske er mere vestligt, men som der er spansk, og som der stadigvæk har spanske rødder og er inspireret af den chilenske kultur, som Ivan kommer fra, ikke? Jeg havde nogle fætter. Jeg boede selv ude på landet, da vi var små, eller da jeg var lille, og mine fætre, de boede i Albertslund og København og Brøndby Strand og sådan noget der. Og deres, mine ældre fætre, de lyttede til Nas, Wu-Tang og The Game og sådan noget der. Og jeg kan huske, da jeg kom ind til byen og lyttede til det, så var jeg sådan, fuck, det er sindssygt. Og så prøvede jeg sådan, så lyttede jeg til det. Men det var altid svært for mig, fordi jeg var vokset op med spansk. Og de boede i byen, så de havde snakket lidt mere sådan engelsk med deres venner, og de så nogle andre ting på nettet og sådan noget der. Hvor jeg sådan, jeg havde bare mine forældre, og så havde jeg mine venner fra landet af, som jeg ved ikke, jeg kan ikke engang huske, hvad de lyttede til. Og så var der så mig, der bare sådan lyttede til spansk. Og så kom jeg derind, og så lyttede jeg til deres rap. Og så kom jeg sådan. Og på den måde, så sådan, når jeg kom hjem, så lyttede jeg til det, men det var kun lige de sange, de viste mig. Jeg kunne aldrig helt fordybe mig i det. Det var sådan kun få sange, jeg kunne lide på grund af melodierne eller sådan. Men jeg forstod ikke så meget sådan af teksten. Jeg var ikke så god til engelsk. Men Markus, han har lyttet meget mere til old school, end jeg har. Ja, men altså, old school hiphop for mig, amerikansk hiphop, sådan der, Nate Dogg, Tupac, der er en ubehagelig lang liste, og vi kan godt snakke om det i lang tid, men altså, alle ved det jo. Men det har i hvert fald også fyldt rigtig, rigtig meget i min sådan der musikalske udvikling. Altså hiphop, det er næsten det, som alt jeg laver, føler jeg er baseret på en eller anden måde. Uanset hvor poppet og Medina-agtig en sang, jeg er i gang med at skrive, eller hvad det nu er. Så er hiphop der altid. Der skal være et eller andet, der er hiphop-agtigt. Det er bare sådan, det er blevet, tror jeg. Ja. Altså, vi har en rigtig stor drøm. Jeg tror ikke, der er så meget. Altså, vi vil gerne have vores musik ud i USA. Og snakke med nogle mennesker lige nu. Og så er det sådan. Men drømmen er helt klart at få det ud til så mange mennesker som muligt. Ja, så
det er en stor drøm, men ja, vi aimer efter det. Jeg flyttede til Chile, da jeg var 15 år, fra Danmark til Chile, og jeg havde boet i Danmark hele mit liv der. Og så kan jeg huske, at jeg begyndte at skrive musik derhen. Og til at starte med, så skrev jeg faktisk danske tekster, fordi det var det seje. Eller sådan, det var det, ingen forstod. Og så lyttede jeg virkelig meget til dansk, faktisk. Og jeg fik en... Jeg tror, jeg så på det på en anden måde, end vi gør her, når vi er her. Og når vi lige pludselig er langt væk fra Danmark, så er der... Så lytter du til en tekst, og så tænker du, ej, det er faktisk fedt sagt. Eller sådan, hvor at når du er her, og du hører det hele tiden... Så bliver det måske ikke så bliver det meget normalt at høre lige præcis den sætning eller et eller andet, og så den betydning i det er måske ikke så stærk. Hvor da jeg var derhenne, og jeg hørte ingen snakke dansk, så da jeg så endelig hørte noget, så var det sådan, det var dejligt, og så kunne jeg lægge mærke til teksten meget mere. Og så har jeg synes, det var sjovt at prøve at skrive, hvor jeg tænker nogle gange sætninger på spansk, og så prøver at få det ned på dansk, og til at starte så lød det bare totalt forkert, sådan grammatisk. Men så sådan snakker jeg lige med mine venner, og så kan man sige det her, og så lyder det ret smukt. Så sådan, jeg synes også, det har været en udfordring at prøve. Jeg har også lavet musik på dansk, og det har også været mega fedt, synes jeg. Der har jeg kunnet lave en helt anden vibe, end hvad jeg kan på spansk. Så sådan, der er også masser af artister på dansk, der har inspireret mig. Jamen for mig, der har det været hele platformen for, at jeg kan sidde og lave noget, der ikke er dansk nu. Det har været dansk. Altså både i opvækst og mentalitet, men især i forhold til musik. Jeg har lavet meget dansk musik før, og laver stadigvæk dansk musik, før jeg begyndte at arbejde med Ivan på spansk. Men det var på en måde også det, at jeg havde lavet dansk musik, der overhovedet gav mig lyst til at lade være med at gøre det. Så i den forstand, så har Danmark gjort meget i forhold til, hvad Ivan sigter efter, hvad vi prøver at opnå sammen. Navngive enten en rapper eller en producer eller noget, som kunne være et drøm at samarbejde med, eller et sample at bruge. Hvad tænker I på? Skal vi ikke tage alle tre? Det går ret grineren. Sådan sample, producer og rapper. Ja, du starter med sample. Sample, der må det være Submotion Orchestra. Og jeg kan ikke huske, hvad samplet hedder, men det er Bryson Tiller sample, som jeg gerne vil bruge. Okay. Og så tror jeg rapper. Der må det være... Fuck. Rapper, der må det være... Wow, det er svært. Kendrick. Og producer, der må det være Kanye. Sample, der har en sang, der hedder Brugutter. Hvor det er sådan noget sødmekanisk. Hvor der er noget trompet hver gang. Der lyder fucking fedt. Rapper. Der kunne jeg godt tænke mig... Bad Bunny. og så, hvad fanden var det sidste? Producer. En, der hedder, eller to faktisk, fordi de sådan makker på os, så det må man gerne. Det er en, der hedder Sky og Tiny, som producerer meget af Bad Bunny og J Balvin. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Yeah.